Københavns Universitet og Nationalmuseet går nu sammen om at kortlægge urdanskernes DNA-profil. Det er et spørgsmål om at prøve at undersøge generne i den danske befolkning langt tilbage i tiden, og altså med afsæt i nutiden. Tilsammen ved DNA-undersøgelserne er de over 2.000 år gamle skeletrester blandt andet kunne fortælle, hvilke sygdomme vores tidlige forfædre har kæmpet med. Ikke alene kan det være spændende i et arkeologisk eller et historisk perspektiv, men også fordi jeg faktisk tror, at vi får noget viden om, hvordan det lidt også vil gå fremover.